Velkommen til de dansk vestindiske øer. Sjældent har historietimerne været så lettere at nyde. Den tidligere danske koloni med alt fra røde skilderhuse til danske vejnavne er et paradis på jord og byder på alt fra hvide sandstrande, kulinariske oplevelser, kalypsorytmer og ikke mindst kulturskatte. Bravo Tours flyver direkte, og vores danske rejseledere glæder sig til at byde dig velkommen. Bestil nu på bravotours.dk.